Hej sammen. I dag vil jeg gerne lære frontside 180, altså 180, hvor jeg har kroppen foran. Det vil jeg gerne lære i dag. Jeg glemte så at sige, at jeg har allerede øvet lidt på den uden kamera. Fordi jeg vil bare øve den, men så tænker jeg, at jeg hellere vil filme det. Så sker det først at se. Jeg lander den. Det slag der vil jeg gerne indrømme, det slog ret hårdt. I hvert fald på mine hænder. Men ja, lad os prøve igen. Den var lidt sketchy, men jeg kører den igen i hvert fald. Oh my god. Jeg giver det 5 forsøg mere for at lande bedre en, fordi jeg har ikke så meget tid til at skate i dag. Så... Okay. Det er jo meget nemt, hvis man lander det første forsøg, men vil jeg sige. Men ja, det var i dag lærte jeg frontside 180. Så ja. Men ja, det var frontside 180 jeg lærte.